Okay, hej, velkommen YouTube. I dag har jeg tænkt mig at vise jer, hvad der er kommet i en ny update til 1.3.1. Det er faktisk en ret fede nye ting, synes jeg selv. Men ja, jeg viser dem lige til jer. Ja, som I kan se, så er der kommet her. Så er der kommet noget nyt, fordi så gør sådan her. Sådan her. Så plejede det, at man hele tiden skulle sidde og klikke, men så er det højeste der. Og ja, det er meget godt, synes jeg selv. Og så herover er der kommet nogle nye blocks, Smerald blocks og Smerald. Og ja, det er så de gamle der. Diamantblok, diamant, redstone, jern, kul og guld. Og så kan man sælge landsby på folk. Det er jo også godt. Så ja. Og så er der også kommet noget nyt her til det er en ret god fælde egentlig. Fordi man kan gå over her, og så tænder den bare for nogle business, og sådan så man falder ned. Det kunne man til gengæld gøre og sådan noget. Det kunne være smart, men jeg har ikke haft tid lige til at kunne gøre det. Men ja, det var bare lige det, jeg ville vise jer YouTube. Ses.